17. december, og der er nu 7 dage tilbage til juleaften. Det vi skal lave i dag, det er tredje del af Mayflowers hæklede julekalender. Eller tredje opskrift, som vi nu skal i gang med. Og det vi starter med, det er en nissehue. Det du skal bruge i dag, det er en hækkelnål størrelse 2,5, og så skal du bruge bomuldsgarn i farve mintgrøn. Du starter med at hækle omgang 1 til helt ned til omgang 42, og det hele det er i samme farve, så det skal bare køre dig ud af, og derefter så lukker du af, og skulle meget gerne ende ud med en nissehue, der ser sådan her ud. Jeg håber, at du får en fortsat god 17. december, og at du får en god aften, og så glæder jeg mig til at se dig igen i morgen. Hej.